买彩票中大奖，这绝对是值得分享的好事儿。在丹麦，有一位父亲买彩票赢得了270万美元的奖金啊！之后呢，他选择了一种奇特的方式，跟家人来分享这天上掉下来的馅儿饼。他将这一好消息非常曲折地告诉了自己的2个儿子，并且呢，用相机在旁边偷偷拍下了2个人的奇妙反应。Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kom. Og jeg ved, det er rigtig svært at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Vi skal have flere ting i dårligheden. Nej, jeg vil godt sige, at jeg har sat min arbejde op. Hvad? Der er så også sket noget andet noget. Jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Så gælder du lidt rigtigt. Ja. Hvad? Du gælder lidt rigtigt. Men der er 5.000 kroner til at have for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du. Jeg får 200.000. 200.000 kontanter. Det skulle da ikke. Altså uden efter skat. Oh my god. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal se jer. Okay. Der er mere, jeg skal se jer. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig, det her. Det er dårligt nu. Nej, det er det ikke. Jeg har lovet det for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god. Oh my god. Det er rigtigt. Jeg giver ting nu, må I sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Altså, oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er bare penge, der er det. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja, det er rigtig vildt, det her. Det er, oh my god. drenge, det er. Jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 my god. Det er godt.